Han er vokset op på Djursland og gik på Norddjurs friskole i Grenå. Han fik sit egentlige gennembrud i rollen som Balder, Odins elskede søn, i tv-julekalenderen Jul i Valhall efter at have medvirket i en anden julekalender og flere film. Han var trommeslager i 4 år. A. for Aura. Han var også med i musikvideoen til nummeret Berlin med Ørn Nordstrøm og har lavet et par reklamer for Netsikker.dk. I 2008 blev han nomineret til en Bodil for sin birolle i Natasha Arfsis Fighter, men fik ikke prisen. Han blev kåret til Shooting Star ved Filmfestivalen i Berlin 2009 og årets bedste mandlige skuespiller ved Montreal World Film Festival i Canada 2009 for sin rolle Daniel i Vanvittig Forelsket. I 2010 blev han nomineret til en Bodil for sin hovedrolle i filmen Vanvittig Forelsket, men fik ikke prisen. I 2012 var Cyron Melville med i Shaka Loveless musikvideo Tomgang. Samme år medvirkede han i Aura Dionys musikvideo til In Love With The World og spillede Farnese i 5 afsnit af den Golden Globe nominerede tv-serie The Borgias. 25.9.2013 var han gæst i P1's Hjemme hos. Han fortalte her om sin rolle i Lars von Triers Nymphomaniac.